Ja, velkommen til FIFA-lodtrækningen i 2014, som foregår den 15. marts nede i Ungehuset. Selve reglerne og informationerne på det får I på selve dagen, de kommer op og hænge dernede. Og det foregår på den måde, at vi trækker lod. Der er 6 grupper i alt. En af dem er der 5 i, resten er der 4 i, og det foregår som sædvanligt som Champions League-turnering system, at man går videre, og så etterne fra gruppe A møder toerne fra gruppe B, og så videre, og så videre. Og Yasin, vil du være sød og starte? Yeah. Gruppe D. Yasin, Akdenis. Værsgo. Tak. Gruppe B. Hamid. Ja. Gruppe E. Yasin Abudini. Det bliver spændende det her, hva'? Yes. Gruppe F. Niklas H. Ja. Gruppe A. Aldin. Ja, spændende. Det var selvfølgelig så gruppe C. Michel. Ja. Så nu fortsætter vi bare. Ahmed Taha. Gruppe A. Ja. Orhan. Det var Orhan. Gruppe B. Gruppe C. Abed. Ja, man kan lige så godt melde sig ud nu, Michel. Det går ikke, ja. Gruppe D. Det var Danny. Gruppe D. Nå. Ja, jeg får sgu til at se. Allah Taha. Gruppe E. Yasin Abudini, han får nok at sige til. Gruppe F. Jakob T. Og Jakob T. Gruppe A. Daniel. Skråstreg Dalle. Ja, krølletop også, måske. Gruppe B. Johan. Gruppe C. Nikolaj P. Jeg tror, det bliver dødsgruppen, den der. Gruppe D. Tassi. 2 brødre i en gruppe. Det skal ikke blive sjovt. Gruppe E. Oliver. Så er der til gruppe F. Gruppe F. Torben. Kartoffel.
Kartoffelgruppen, ja. Jeg tror, der var korruption over det her. Gruppe A. Besir. Gruppe B. Hussein. Gruppe B. Hussein. Gruppe C. Kevin. Bønnelykke. Det er nok dødsgruppen. Det er en god gruppe, det her. Det er det sgu. Gruppe D. René. Og så fik de lige en. Gruppe E. Abdil. Og til sidst, men ikke mindst. Gruppe F. Tahir. Og det var Tahir. Og gruppe A er der 5 i. Og det var til sidst, ja. Og det er den sidste. Baris. Ja, som I kan se her, så har vi lige lavet lodtrækning, og det bliver således til FIFA-turneringen 2014. Og når vi kommer nærmere den 15. marts, lørdag den 15. marts, kommer der flere informationer op angående regler og så videre selvfølgelig, og hvordan de kommer til at foregå præcist. Men jeg håber, vi ses alle sammen dernede, fordi jeg tror, det bliver et brag af en turnering. Og ikke mindst, at man kan vinde så fede præmier. Vi ses dernede.